Før en flok glade fodbolddreng kan indtage en kunstgræsbane, ligger der mange timers arbejde bag. Og både vores store maskiner og specialister har været i gang. At forvandle et område til et fremtidssikret kunstgræsanlæg i absolut topkvalitet, kræver både stor ekspertise og præcision. Udgravning af banen til det planlagte niveau kræver maskiner til det grove arbejde, men der er altid fokus på detaljen. Med hjælp af laserudstyr nivelleres grunden med millimeter præcision. En rådgivningsingeniør beskriver banens bundopbygning, og som et af de mange elementer er det vigtigt, at dræn placeres korrekt, så den vitale vandafledning fungerer optimalt. Når vi har etableret bundopbygningen, bliver banen afrettet og tromlet, og derefter gjort endelig klar til næste fase, som er installation af selve kunstgræsset. De ca. 8.000 kvadratmeter kunstgræs rulles ud og rettes til, så skærearbejdet kan begynde. Rullerne tilskæres med maksimalt 3 mm afvigelse, og på en hel bane skærer vi næsten 5 km ved håndkraft. Felter og linjer skæres også ud manuelt, og til limning benytter vi en speciel lim. Detaljerne i arbejdet med linjerne er afgørende for det endelige resultat og kræver derfor stor nøjagtighed. Som afslutning på installationen opfyldes med sand og gummigranulat. Der fyldes flere hundrede tons i banen, og det kræver både erfaring og ekspertise. I samarbejde med et godkendt testinstitut kan der foretages en såkaldt fieldtest af banens funktionaliteter. Det omhandler blandt andet boldens opspring og boldens evne til at rulle efter FIFAs officielle specifikationer. For at få det optimale ud af kunstgræsanlægget, kræves der omhyggelig vedligeholdelse. Med korrekt fejning, saltning og dybderensning forlænges banens levetid. Og ikke mindst bibeholdes de fodboldfunktionelle egenskaber. Og så til det, som det hele drejer sig om, nemlig fodbolden. Glæden ved spillet, sveden på panden og smilet på læben. Uanset om det drejer sig om kunstgræsbaner til en professionelle fodboldspiller eller til nybegynderen, skal produktet være 100% i orden. Vi glæder os til at rådgive jer, så I kan få etableret et kunstgræsanlæg i topklasse. God kamp.